er du klar til at køre grønt. Kør grønt. Hvad er nu det for noget, tænker du sikkert? Kør grønt er simpelthen bare at køre langt på literen. Og når du gør det, så kan det mærkes på din økonomi og på miljøet. Og det betyder faktisk, at du med nogle få og enkle tricks kan spare helt op til 20%. Og for mange danskere, der betyder det, at de kan spare flere tusind kroner om året. Hej Rasmussen. Hej Kaptajn. Altså, er du klar til at spare? Ja, hvorfor ikke? Hvordan vil du beskrive din egen kørestil? Stille og roligt, afslappet. Ikke så mange digitaler. Så ubesværet som overhovedet muligt. Hvor mange kilometer kører du sådan om dagen? Ja, omkring 100 kilometer, vil jeg tro. Okay, så du kører også en del i løbet af et år? Ja, det gør. Hvor meget vil du selv skyde på, at du kunne spare, hvis det er, at du tænker lidt mere på din brændstoføkonomi? Ja, vel omkring 10%. Ja, ikke? Det er også et godt bud, men hvad nu hvis jeg siger, at du faktisk skal spare op til 20%? Hvad vil du så sige? Ej, det bliver nok svært. Ja. Skal vi ikke sætte os ind og prøve? Ja, jo. Så stop helt her. Så nu lige bare holde helt stille. Så du må gerne accelerere lidt kvikt. Okay, jeg troede, vi kørte grønt. Jamen, det skal vi også. Men det gælder om at accelerere cirka med halv speeder, og så skifte gear, inden du når de 3.000 omdrejninger. Faktisk kan du være i 5. gear allerede ved 50 km i timen. Og du kan faktisk godt springe gear over. Sådan. Okay. Ja, du lærer faktisk hurtigt. Ja, tak. Nå, Rasmussen, hvad var det så, du skulle? Ja, jeg skulle hurtigt op i fart. Skriver jeg her. Sådan. Og hvad mere? Så skulle jeg springe et gear over. Det er nemlig rigtigt. Ja. Og så skulle du i 5. gear allerede hvornår? Det er 50 km i timen. Super. Perfekt. Jeg kan se, du har lært noget i dag. Det har været en fantastisk oplevelse. Det er jeg glad for. Tak for det selv.